som aftalt et stykke video af min Honda VRFR 7.5 RC36-2. Den sidste af årgangene for VRFR inden det bliver til en 800. Og 1994, så en af de lidt tidligere i den sidste udgave, kører fra 94 til 97, og så kommer der ny i 98. Men sådan her ser den ud. En veteranmotorcykel at være, synes jeg selv. Det er en ret pæn og velholdt motorcykel. Når man tænker på, at den er 31 år gammel, så har den været ejet af folk, der har passet godt på den. Her er det helt nye speedometer. Jeg har kun formået at køre 36 miles, siden jeg har fået den tilbage fra mekanikeren. Det var det, jeg nåede, inden at sæsonen gik død. Der er en enkelt fejl heroppe ved uret. Jeg mangler også at sætte batteri til, så det er derfor, man ikke kan se noget i uret. Det står lige og lader lidt her efter vinteren. Men der er en lille solskade heroppe, og man kan givetvis gøre et eller andet ved den solskade. Men det er ikke noget, jeg har gjort noget ved, fordi man kan sagtens se uret alligevel. Og ellers så er der fuel gauge, så tankmåler, skal se om jeg kan ramme lidt bedre der. Og der er temperaturføler. Ja, så er det jo hydraulisk kobling, og selvfølgelig bremsevæske. Det er også nyt skiftet. For nyligt. Går vi rundt på den anden side, så er der jo lavet helt ny udstødning. Hele vejen er der lavet ny udstødning. Det er lavet af en kleinsmed, der også er motorcykelentusiast ved siden af. Han har simpelthen lavet det helt fra bunden af, så udstødningen kunne blive ophængt, og så med en bagpotte af mærket Scorpion. Der medfølger naturligvis dæmper, og den lyder faktisk meget godt, selvom der er dæmper i. Jeg kan bare godt lide, at det lyder lidt mere, når jeg kommer kørende. Dels fordi det lyder godt, men egentlig også for min egen sikkerheds skyld. Jeg har intet imod, at folk kan høre, at jeg kommer kørende. Det er jo svært at give en indikation af, hvordan motoren ser ud, men jeg håber, man kan se på magnesiumet her, at det er pænt og velholdt. Selv de mange kilometer har ikke noget at skulle have sagt. Det deroppe, det er bare der er lidt fra dem. Det er jo fordi, at den har desværre været nede at ligge, så der er en enkelt skade her. Og så er der lidt småridser her på den højre side, hvoraf at det selvfølgelig er værst herover på det stykke, der lander først. I forhold til, at den forrige ejer desværre havde vasket den, og desværre så væltede den i perlegruset. Mindre kløgtigt, men det har jeg lært at leve med. Det er selvfølgelig noget, man måske burde have forbi en maler for at få helt perfekt, men ja, jeg har levet med det. Og det samme er det desværre også op på tanken, hvor den også fik et par skader i den forbindelse. Så det er det kosmetiske skader, den har, men det er jo ikke noget, der påvirker, hvad skal man sige, cyklen som sådan. Men det er selvfølgelig da irriterende, at den ikke bare står snorlige. Det er angående udstødningen, kan man se her hele vejen fra forruden, at det er alt er nyt i den forbindelse. Der er nyere monteret forstærket bremse. Braidlines hedder det på engelsk. Jeg kan ikke lige komme i tanke om, hvad det hedder. Bremseslange hedder det selvfølgelig, undskyld. Og nye bolde til os, og bremserne er forholdsvis nyligt renoveret. Serviceret inde bagved, masser af klods på. Malet i guld, sådan for nyligt. Og 2 støddæmpere, som har det, som de skal have det efter det antal år. Sidder køling af olie og vandkøling inde bagved. Ja. Så det er jo det er en 31 år gammel cykel, som jeg egentlig langt hen ad vejen synes står i en ganske nydelig stand. Jeg har i hvert fald haft glæde ved den, men ønsker en lidt anden type kørestil, og er måske blevet lidt for gammel til de her type maskiner. Men en rigtig sund og en god maskine, og man kan sige,
Jeg tror, der har været gjort noget ved den bagerste affjedring også. Der er også kommet noget mere progressiv affjedring på. Det er i hvert fald nyere, så det er skiftet. Og så kan man sige lige her, nu sagde jeg, at det var hele vejen før, men det rør her er så ikke. Der er lavet en samling herover, og det tror jeg, fordi at det er ret svært at skaffe det rør, så vidt jeg ved. Og det er sådan lidt dumt knæk i forhold til at skulle lave det selv. Men ellers så er det hele nyt. Kæden, den er også i guld, så det matcher farven, og den har også masser af kilometer i sig endnu. Det er skiftet. Ja, for at være helt ærlig, jeg ved ikke, hvornår det er skiftet, men det har ikke kørt mange kilometer. Og så er der også bagpå nye bremseslanger og renoverede bremser. Og så sidder der så et par dæk på, som ja, de burde skiftes. Og jeg har heldigvis nye dæk liggende til den. Skal vi se en gang. Lige nu er det et par midtstillerdæk, der sidder på. Men, skal jeg se, om jeg kan finde nummeret. Men jeg mener, de er fra 2016. Nu står der godt nok 2012 her. Men ja, altså der er kilometer i dem endnu. Men de kan sagtens køre, men der ligger nye til, og dem kan vi da lige gå ind og kigge. Det er her, den bor, oven i alt byggerodet. Men der ligger 2 styks nye dæk til den, som jeg kan tage med ud. Der ligger fordækket, og jeg har taget bagdækket i hånden, så jeg lige kan tage det med ud og vise. Et bagdæk, som ikke har kørt mere end cirka 1000 km. Et Dunlop bagdæk, som ligger klar til montering, og det er et dæk, der er dateret der den 8. måned 2021. Men er købt hos Stevens MC Shop på Amager og har siddet på en Kawasaki Z900. Men det er et sommerdæk, og kunden skulle bruge helårskørsel. Så han havde brug for noget, der kunne tage nogle flere kilometer, også i vådt og koldt terræn. Så det er klar til at komme på. Det skal bare på. Ja, jeg håber, det har givet lidt svar og inspiration til, hvad det er for en type maskine.